Er dit gulvafløb tilstoppet, så vil jeg her vise dig, hvad du kan gøre for at løse problemet. Når du skal rense dit gulvafløb, så skal du bruge nogle forskellige værktøjer. Du skal bl.a. bruge en skruetrækker, hvis dit gulvafløb har nogle skruer. Du skal bruge noget kogende vand. Så skal du bruge noget opvaskemiddel. Og så skal du altså bruge en børste til at rense gulvafløbet med. Hvis det ikke hjælper problemet, så kan du altså bruge en svupper. I det her tilfælde med det her gulvafløb, der er der altså nogle skruer, man lige skal skrue af. Og det gør jeg ved hjælp af en skruetrækker. På den her måde. Og så løfter jeg ellers op i resten. Som man kan se her, så har det her gulvafløb altså ikke nogen vandlås. Hvis dit gulvafløb har en vandlås, så skal du altså hive op i vandlåsen, og så fjerne det hår, der måtte sidde der, og sæberester, og så simpelthen skylde det af med noget varmt vand. Og det er altså sådan noget som det her, vi skal fjerne, for at sørge for, at der ikke er en prop i gulvafløbet. Nu skal du så hælde noget varmt vand op i gulvafløbet, og det skal du så blande sammen med noget opvaskemiddel, og lad det så stå lidt. Nu når vi har lavet vandet stå der i et par minutter, så bruger vi altså børsten til at rense det for hår og sæberester. Når man nu har brugt sin børste og ligesom kan fornemme, at hårene ikke er der længere, og sæberesterne også er blevet fjernet, så tager man simpelthen noget helt almindeligt lunken vand og skyller efter. Ved sådan en gulvafløb kan der være større og mindre propper. Ved de mindre propper, så kan varm vand og en børste være nok i sig selv. Men når det er større propper, der taler om, så kan det være, at man skal bruge en svupper. Og det gør man ved at bruge noget varmt vand, man hælder ned i gulvafløbet, og ellers så bruger man bare svupperen til at få løsnet den prop, der nu sidder fast. Hvis kogende vand og en børste og en svupper ikke hjælper på den her prop, der sidder i dit gulvafløb, så kan du altså også bruge det, der hedder en rensesplit. En rensesplit, den stikker man altså ind i gulvafløbet, og så langt ind som overhovedet muligt, simpelthen for at fjerne de her hår og sæberester, der sidder fast og skaber den her prop. Vi kan sætte resten tilbage, skrue den fast, så er problemet løst. Hvis ikke nogen af de her metoder de hjælper, og du stadig har et tilstoppet gulvafløb, så skal du altså søge hjælp hos en professionel.